Tusind tak til jer, kære publikum. Tusind tak til Malte, Lukas, Karl, Andreas, Lasse N, Lasse H, Nana og Jeppe. Det har været en super fed debat. Tusind tak for i aften. Vi ses i baren. Ha' det godt. Og til det vil vi gerne lige sige tak til Morten og give ham en ordentlig hånd for hans solide arbejde og en gave her.